Hej, så har klokken passeret 12, og vi er klar til at sætte gang i dagens event her, hvor vi har tredje kvartal fra Gabriel. Og det er jo sådan, at på grund af forskudt regnskabsår, som jo går fra oktober til oktober, så er Gabriels tredje kvartal her, det er jo så det, som de fleste selskaber, der følger et kalenderår, kalder andet kvartal. Så det er fra april til juni. Det er bare, hvis nogen der lige skulle undre sig over, at vi kalder det tredje kvartal her, så er det jeres tredje kvartal, Anders, ikke? Så... Men ja, mit navn er Rasmus Køjborg, og jeg er aktieanalytiker her i hos Andersen Capital. Og med mig i dag, der har jeg CEO Anders Hedegaard Petersen fra Gabriel. Så stor velkommen til dig første omgang, Anders. Tak. Og inden jeg overlader ordet til dig, så vil jeg selvfølgelig også byde velkommen til jer, der lytter og ser med. Som sædvanligt, så kan I stille spørgsmål til højre ned i chatten. Det vil jeg selvfølgelig opfordre jer til at gøre undervejs, eller til sidst, når vi kører lidt spørgsmål. Og så bliver præsentationen her også optaget og bliver lagt på vores hjemmeside efterfølgende, hvis man vil gense den. Men med det, så vil jeg egentlig overlade scenen til dig, Anders. Værsgo. Jamen, tak skal du have, Rasmus, og velkommen til Gabriel, velkommen til Aalborg, og til en kort status og opdatering på, hvordan det så går nu her efter helt rigtigt det tredje kvartal af vores forskudte regnskabsår. Vi springer direkte ud i det og konstaterer, at vi nu efter tre kvartaler ligger med 5% vækst. Det har jo været sådan en, det var for et år siden ekstremt fascinerende at sidde og lave det budget, fordi at vi vidste jo godt, at den første halvår ville være stadigvæk præget af nogle sammenligningstal, som var høje, og af noget COVID-19, som gjorde det lidt bøvlet. Og derfor så vidste vi, at der skulle noget vækst til i anden halvår for at få kompenseret for en tilbagegang i første halvår. Og det er det, vi har indhentet. Vi ligger nu med 5% vækst, og vi havde 43% vækst i tredje kvartal. Det er selvfølgelig et udtryk for, at sammenligningskvartalet sidste år, det var det, vi herovre kalder et lidt bøvlet kvartal omsætningsmæssigt. Men hvis man lige sammenligner med, hvordan de sidste tre år så ser ud på det her tredje kvartal, jamen så var 18-19 tredje kvartal, det var så indeks 100, og så havde vi så minus 20% sidste år, og så havde vi plus 43% i år. Det vil egentlig sige, at vi på den pæne side holder vores gennemsnitlige vækstambition på det her tredje kvartal med et dyk fra sidste år bevares. Og ellers så kan vi konkludere, at det er, som vi havde regnet med, og at vi derfor kan fastholde forventningerne til hele året. Hvis vi ser på hvordan vi så klarer os igennem på resultatsiden, så resulterer det i en stigning i vores EBIT-resultat, vores primære resultat med 6%, og en stigning i vores resultat før skat på de her 16%. Så en fornuftig resultatudvikling også. Det var vi også rigtig tilfreds med at kunne konstatere. En af de andre ting, jeg kan konstatere, som var rigtig fint, det var, at det er samtlige vores forretningsområder, som bidrager til den her realiserede vækst i de her første 9 måneder. Det er jo stadigvæk en speciel oplevelse at være i den her verden, som vi er i netop nu. Det er jo ikke fordi, at vi har så mange sammenligningstal, men jeg vil dog alligevel fremhæve Steelcase, som er verdens største kontormøbelproducent, som i den periode, der hedder marts, april, maj, de har også lidt forskudt regnskabsår, ligger med en organisk vækst på de her 8% i den periode, der ligger vi på plus 20. Så igen et udtryk for, at vi er kommet fornuftigt igennem det her. Hvis vi ser på forventningen, så har jeg været lidt inde omkring det. Vi vidste, at det ville blive et svært første halvår, og at væksten skulle dannes i anden halvår. Vi har været inde efter 5 måneder, var vi inde og justere lidt på forventningerne til vores resultat, og justerede det op til et resultat i før skat i niveauet 55-60 millioner. Det er så det, vi stadigvæk holder fast i. Vi har sådan en lille bemærkning, vi har sat ind. Det er ikke kun Gabriel, jeg tror, der er mange, der er udfordret på både fragtpræcision,
og deraf kommende følgeomkostninger, men også på fragtrater og på råvarepriser i nogle dele af vores forretning, som spiller sådan en særlig usikkerhedsgrad for os og for rigtig mange andre her i det her fjerde kvartal. Så det er det, vi har bemærket her. Hvis vi ser Gabriel i sådan en lidt længere kontekst, jamen, så går vi jo efter at realisere en rigtig god vækstrate, og det har vi været fornuftigt dygtige til i nogle år, og også skabe en god indtjeningsvækst. Hvis jeg må fremhæve et par ting, som jeg synes, vi har været rigtig gode til i det sidste års tid, så besluttede vi os jo for at opretholde hele vores vækststruktur, alt det, vi ved, der skal til, så vi kunne opretholde indsatser. Og de vækststrukturer, det er dem, som vi har opretholdt igennem det sidste år, som har været med til at skabe væksten i år, og som også skal være med til at sprogblomster affyrer vækstraketten videre ind i næste år. Og når jeg kalder det en vækstraket, jamen, så er det egentlig bare et humoristisk udtryk for, at vi har en vækstambition, der hedder de her 15%. Vi har udviklet rigtig godt på vores forretning i år. Vi åbner lige om lidt et stort showroom-kontor i Chicago, som er en vigtig by for os, kommer med her i efteråret. Vi er i gang med at flytte lidt rundt på, hvor vi er henne, og hvor stort vi er investeret i London og i Stockholm. Og så får vi København med, vi får Oslo med, og ja, så også en hel del nye lokationer i Asien. Det er den her vækststruktur, som vi har været blevet ved med at investere i, og som vi jo igennem mange år har vist, at vi kan regne en fornuftig tilbagebetaling på. Hvis vi lige ser på kort på, hvordan ejerskabet i Gabriel ser ud, jamen så er det relativt stabilt og har været det i mange år. Lidt tilbage til, hvem vi sådan er, bare sådan for lige at sørge for at genopfriske, hvad det er, når jeg nu siger, at vores forretningsenheder bidrager til vækst. Så er Gabriel en 170 år gammel tekstilforretning, tog sit udspring i netop tekstiler, industrielt produceret her i Aalborg. Vi skal være den foretrukne udviklingspartner og leverandør af tekstiler til den tekstilbruger, der selv stiller nogle særlige krav til blandt andet dokumenterbarhed. Og det kan gå på rigtig mange ting, men det kan blandt andet også gå på bæredygtighed, som spiller en stor rolle lige for tiden. Den forretning forlænges af en fønmasterforretning, hvor vi tager de her verdens bedste møbelstoffer og skærer dem op og syrer dem sammen igen og sætter dem på møbler. Laver vi tekstile løsninger og er det go-to-sted, som industrien de foretrækker at vælge. Den sidste forretningsenhed, vi kører med, den hedder Samuelmaster. Og Samuelmaster er en forretning, der laver indsalgsmaterialer, salgsmaterialer generelt, sådan at vores kunder de kan få solgt en masse møbler, og det skal der bruges lidt materialer til. Og det de prøver, I kan hente ned ved møbelforhandleren, når I er dernede. Så I kan prøve den taktile overflade, I kan se dem op imod de gamle køkkenlover og alt. Det er de tre ben, der har genereret vækst i mange år, og det er stadigvæk de tre ben, der leverer væksten i Gabriel. Hvis vi ser på et udsnit af vores kunder, så nævnte jeg i her for lige et par minutter siden, at en af vores kunder er Steelcase, og det er så verdens største kontormøbelproducent. I ser et udsnit her af førende kontormøbelproducenter. Vi arbejder i sådan en meget stringent key account struktur, hvor vi prøver på at finde dem, der er mest krævende og honorere deres krav både på udvikling og på service, på innovationsgrader osv. Og de her kunder, de er i hverdagen rigtig gode til at stille krav, og vi er rigtig gode til at udvikle noget, som gør, at de også kan stille krav, og vi er gode til at levere under de her høje krav, som de har. Og det er der rigtig meget vækst i, og det er der også rigtig meget beskyttelse i.
Gabriels overordnede økonomiske mål, det er at have en stigende overskudsgrad, det er at have en gennemsnitlig årlig vækst i resultat per aktie, og også i omsætningen på minimum 15%, og en ROIC på minimum 15%. Det er den case, jeg har stået på mål for i lidt tid, efterhånden en 10 års tid, og det er den, vi dimensionerer forretningen ud fra, at vi skal kunne levere på. Og det er selvfølgelig sådan et gennemsnitsperspektiv, og det vil sige, når vi nu har sådan et år som sidste år, jamen så skal vi lige bruge et par vejrtrækninger til at få det indhentet, som vi lige tabte sidste år. Men når man kigger på den gennemsnitlige realiserede omsætning, og det bliver det også på vores realiserede indtjening, jamen så har vi jo på toplinjen jo for eksempel ikke set nogen tilbagegang sidste år, hvor vi havde en lille vækst, og vi kommer også til at lave en vækst i år. Så vi har en ret fin vækstmotor i firmaet. Ellers vil jeg bare sige, at der er nogle områder, hvor at vi stadigvæk er under udvikling. Vi købte en skærmvægtsproducent i England, som stadigvæk det er velintegreret i dag. Det leverer nogle gode resultater, der er stadigvæk mere at komme efter. Så købte vi en Fernmaster-enhed i Mexico for et par år siden, som er også en af dem, hvor der er mere at komme efter. En stor vækstmotor skal også nok blive en resultatmotor, men også med en stor investeringsøkonomi, eller i hvert fald for os en fornuftig investeringsøkonomi, som har gjort, at der skulle arbejdes lidt med det. Og så har vi købt en tysk virksomhed, som havde en strikketeknologi, som også er, som lige nu leverer mindre afkast end det gennemsnitlige, kan man sige, i forretningen, men er godt integreret og godt på vej ind. Og derudover, jamen, vi er meget fint med efterhånden i Sydeuropa, men det er jo stor geografi. Asien og Nordamerika er også sådan umodne i deres afkast, og det er herfra især Nordamerika, at vores fremtid den ligesom bliver dannet. Og derfor det er så vigtigt, at de lokaliteter, vi allerede har i Grand Rapids i Michigan, de bliver suppleret nu af Chicago og også af andre, når det bliver relevant med det. Bare lige kort omkring de her aktionærer, vi har med større end 5%, jamen så har de været med i rigtig mange år og er gode, stabile aktionærer i Gaben. Jeg vil ikke nævne nogen af dem i dag, men I er velkommen til at spørge ind, hvis det er vigtigt. Det var den ultra super korte indledning til, eller tale om, hvor vi er henne lige nu. Vi er et godt og stærkt sted. Vi er i, ligesom så mange andre, så har det været sådan 12 måneder som et lidt rygsvømning, men vi har brugt det aktivt til at sikre, at strukturerne og fremtiden, den ligesom er på plads. Og vi synes, vi klarer os rigtig godt i den situation. Og så med nogle udfordringer, som rigtig mange også kæmper med lige nu. Og der har jeg så nævnt fragt og priser osv. Så ja, det er den korte intro. Meget fint. Tusind tak for det, Anders. Og som sagt, så er der mulighed for at stille nogle spørgsmål i chatten til højre. Jeg kan se, der kommer et spørgsmål her. Hvordan ser det ud med ancienniteten på jeres medarbejdere? Der er en, der spørger omkring det. Kan du komme lidt ind på det, Anders? Ja, jeg kan jo starte med mig selv, fordi de synes jo nok, jeg har været her for længe, nogle af dem, der kender mig godt. Jeg har været med i Gabriel i 17 år, og jeg har generelt så er Gabriel jo sådan et sted, som går voldsomt meget i blodet, og man bliver hængende længe. Vi har på mange, mange områder jo meget høj anciennitet på vores medarbejdere. Men det hører jo også med til historien og fortællingen, at vi er jo gået fra at være 65 medarbejdere for en 10-12 år siden til at nu at være omkring 1200. Så det er også begrænset, hvor lang ancienniteten kan være på det sidste. Men jeg er faktisk rigtig tryg ved den sammensætning, vi har. Godt, meget fint. Anders, du var lidt inde på det her med jeres fjerde kvartal. Du kan selvfølgelig godt lige tænke mig at dvæle lidt med i forhold til jeres guidance der. Jeg tænker lidt, at på det tidspunkt, hvor du kommer med regnskabet her for Q3, og så samtidig fastholder din guidance for resten af året, du må alligevel også være relativt komfortabel. Jeg tænker, du kan vel se en stor del af det her Q4, men der må også være nogle ting, der sådan
gør lidt usikre, eller gør jeg lidt usikre, siden at vi føler behov for også lige at nævne det der i hvert fald. Kan du prøve sådan lige at konkretisere det lidt mere, så vi har en føling med, hvor firm du er med de ting? Ja. Jamen altså, vi holder jo guidance, når det er sandsynligt, at vi ender inden for guidance, og vi skal jo ikke, det skal jo ikke være ret usandsynligt, for at vi skal ud og lave en eller anden korrektion på det. Så jeg er jo confident omkring det, men jeg synes også, at jeg har oplevet både i Gabriel, men også fra hvad jeg ellers hører fra kolleger i branchen, at der indimellem sker nogle... jamen jeg vil jo næsten kalde dem force majeure lignende ting omkring for eksempel fragt, eller for eksempel, altså, og det, der handler det jo, det kan godt handle om fragtrater, men det kan jeg godt regne på, men det kan handle om præcision i fragter, som kan blive realiseret som manglende udlevering og så videre, og på materialer også, som vi har både selv, men også industrien har døjet lidt med i en periode. Ikke? Og jeg siger bare, at de har haft en ustabilitet, en unormal ustabilitet, som gør, at vi lige skal nævne, at der kan vi også blive ramt af det. Vi gør alt, hvad vi kan for at holde den her guidance og komme godt i mål, og samtidig balancere sådan, at vi også får investeret tilstrækkeligt til, at næste år også skal blive godt. Så det er ligesom der, vi ligger og balancerer den. Jeg synes egentlig, at normalt Gabriel er meget præcise i vores guidance. Meget fint. Tak for det, Anders, også. Og kunne du prøve at komme lidt ind på i forhold til det her med jeres sourcing og jeres leverancer efterfølgende, kan man sige, når I har hvad hedder det, været i gang med produktionen? Altså, hvor afhængig er I de her værdikæder, kan man sige, ting hænger sammen. Jeg tænker lidt, I afsætter globalt, så I er afhængige af at kunne få tingene frem, men jeg tænker også, i hvor høj grad kan du source tingene sådan lokalt, det du skal bruge, er du også afhængig af meget, at der kommer meget ind til jer der, kan man sige, rundt omkring på verden af? Jamen altså, vi har jo produkter, som er meget afhængige af, at man kan fragte på tværs af noget vand. Men generelt vil jeg jo sige, at vi er ekstremt fleksible. Vi har i den sidste årrække har vi jo bygget et fantastisk farveri op i Litauen. Vi har tilkøbt en virksomhed, som kan stå for væve- og strikkeproces. Vi har etableret fønmasterproduktioner geografisk, hvor vi har brug for dem, også i forhold til afsætning. Jeg synes jo, vi er relativt fleksible, men vi har nogle ting, som selvfølgelig går på tværs. Så vi har travlt i vores procurement-afdeling, det tror jeg alle har. Vores er det ikke så meget for julehandlen, der er det mere for at kunne levere nu og her til de behov, der er derude. Prøve at balancere det. Jeg synes, vi er godt klædt på, vi er godt fleksible, vi investerer i at blive yderligere fleksible, altså selv overtage nogle af stepsene, som vi jo har gjort i produktionen og i kæden, og ligesom kan agere i det. Vi har et formidabelt setup i Asien, som kan både producere noget, som kan levere til hjem til Europa, men i lige så høj grad producere lokalt til at varetage det område. Og vi har Fønmasterproduktion over i Nordamerika, som altså agerer en rigtig god stødpude imod de her ting, trods alt. Ikke? Og så vi er fleksible, men vi kan bestemt også have udfordringer, men vi er fleksible nok til at kunne balancere os igennem, vil jeg sige. Det lyder godt, tak. Jeg tænker også lidt i forhold til afsætningssiden. Jeg går ud fra, at din afsætning er ikke sådan drevet af store ordre, store projekter. Jeg går ud fra, det er sådan løbende afsætning, fordi vi ser jo mange af de store sådan ordredrevne projektvirksomheder lignende. Der oplever de simpelthen, at tingene, at de bliver altså lige skudt en omgang, men jeg tænker, at jeres afsætning er vel sådan meget løbende, hvis man kan kalde det ind til jeres kunder, ikke? Jo, men den er jo alligevel også meget projektdrevet ud i det næste led, altså indretning af store rumskontorer og kontor generelt, som jo er det, vi lever rigtig meget af. Det er jo også underlagt noget af det, du taler om der. Ja. Men jeg er super tilfreds med, at potentialestørrelsen i Gabriel gør, at når vi er inde i en stabil
konjunktur, og for os der kan den godt være mindre, end den var tidligere, eller hvad det var, bare den er stabil nok, så skal vi ikke tale så meget om makroøkonomi, så skal vi bare gå ud og drive de rigtige indsatser, som gør, at vi får de rigtige aktiviteter gennemført, som gør det sandsynligt, at vi kan skabe væksten selv. Og det har vi gjort igennem lange perioder, ligget med en realiseret gennemsnitlig vækst, der har været over markedets generelle udvikling. Så vi kan skabe vækst i de her, den situation, vi har nu, hvor den er stabil på et lavere niveau, men stabil. Godt. Anders, jeg tænkte, vi lige kunne prøve at slutte lidt af med omkring det her, du nævnte, hvad hedder det, showroomen i Chicago. Kunne du sådan prøve lige at fortælle lidt mere, hvad ambitionerne sådan er lidt med det, for nu kalder vi det showroom, men mit indtryk, når jeg sådan læste om det, var det sådan nærmest skulle være lidt en smeltedeal med sådan arkitekter og designer og kunder og producenter. Vi er jo sådan et sted, hvor at vores kunder og møbelstofbrugere, de kommer hen og så udvikler og innoverer produkter, der passer ind i det. Og det er bare det, vi prøver på at bringe tættere på. Og ikke? Og vi kan sige, jamen nu når vi åbner i Chicago, jamen så tager vi lige et led mere med. Altså der er nogle arkitekter, nogle designer, nogle interiørfolk, som vi rigtig gerne vil have med ind og innovere lidt mere i vores produktgruppe. Det er det, vi gør der i en lidt ny måde for os, men også i en model, som vi egentlig kender ret godt fra det, vi allerede har gjort i Europa. Meget fint, det lyder godt, Anders. Jeg synes, vi skal lade det være det sidste for i dag. Tusind tak til dig for at stille op her til en præsentation af Q3-regnskabet. Ja. Og tusind tak til jer, der lyttede og så med. Så jeg vil egentlig afslutte for i dag og egentlig bare sige god dag til alle.